Vi har fredag den 27. september 2019 med prøve- og rutineløb her fra Billund Trav. Vi så en kort galop i startmomentet fra nummer 2 Without You. To Without You og Anders Nielsen løb i galop. Det samme gjorde 4 Accent Simoni. Accent Simoni der, så går den frem alligevel og tager spidsen 2 Without You. Ned i ryggen 3 EA Gilbak, så går den frem i anden spor 6 Denise Cool. Without You i front, den har været ude de sidste par optrædener i Montez-sammenhæng, og altså førende her for Anders Nielsen. Han åbnede stille og roligt, Anders Nielsen, med 2 Without You. Det var rutinløbshest. Det var de 5 af deltagerne, øvrigt nummer 1 Dalton Sally. Den var udgået, altså 1 Dalton Sally udgået af dagens prøve rutinløb. Without You i front åbnede de første 500 meter efter 24,0. Havde i ryggen 3 EA Gilbak, udvendig Knud Mønster med 6 Denise Cool. Og så havde vi her nummer 5 Evolita Rinka med Kai Jensen. Langt var der til nummer 6 Elsa SM og 5 Accent Simoni, som havde galopperet sig bort fra startøjeblikket. Op mod kilometeren går ved Audio Anders Nielsen. Galop ser vi for Kai Jensens 5 Evolita Rinka. Kilometeren afviklet efter 22,6 havde de første 1000 meter på 2 ved Audio. Ned ad den bagerste langside, så kunne han ikke køre langsommere, Anders Nielsen, og det var der i princippet heller ingen grund til. 6 Denise Kuhl og nummer 3 EA Gilbak havde de nærmeste hele tiden, men afstanden til Without You, den blev hele tiden større og større. Vi ser Evolita Rinka arbejde rigtig pænt efter sin galop og kommer frem, og jeg kan da godt afsløre, at den slutter rigtig godt af der for Kai Jensen. Ned mod sidste sving sætter han fart på det sidste stykke vej med Without You, Anders Nielsen. De sidste 500 meter er taget i anvendelse, der kan jeg fortælle, at det blev afviklet efter 16,4 de sidste 500 meter på 2 Without You. Den kommer hjem på 20,5, 2 Without You, Evolita Rinka, den er hjemme på 20,9 på andenpladsen. EA Gilbak var måske endda anden i mål, den løb 21,7. Sejr overgår Møller kom faktisk pænt i opløbet med den hest, mens 6 Denise Kuhl løb 23,1. Så løb program nummer 5 Accent Simoni 24,6, og den blev ej godkendt. Accent Simoni er altså den eneste prøveløbshest, ej godkendt i 24,6, mens 7 Elsa SM og Rune Bak Mortensen, den løb 26,4. Det var dagens prøve- og rutineløb her fra Billund Trav.